Hos Københavns Kajakklub handler det om meget mere end at ro. Det handler om fællesskab, oplevelser og glæden ved at være på vandet. Uanset om du er helt ny eller erfaren roer med mange timer i kajakken, så er du en del af et socialt og engageret fællesskab, der deler oplevelser og nyder livet i og omkring havnen. Nogle gange begynder det helt stille. En rolig morgen, hvor solen er på vej op, og byen langsomt vågner. Hvor du mærker den der særlige ro, når man glider afsted i sit helt eget tempo. Vi lærer sammen, og vi lærer af hinanden. Vi tilbyder kurser for alle niveauer, fra de første tag i kajakken til avanceret teknik og sikkerhedstræning. Vores instruktører sørger for, at du lærer at færdes trygt på vandet og får den bedste start som roer. Og her kan uddeles lakridspiber som tegn på, at man er bestået. Der er også kurser og dage, hvor mere øvede roer kan træne og flytte sine grænser og opdage, at man faktisk kan mere, end man lige troede. Klubben er i det hele taget fuld af udfordringer for dem, der længes efter det. Her prøver man kræfter med bølgerne på åbent hav. Vi kan godt lide at have det sjovt sammen. Derfor holder vi også fastelavn, hvor vi slår katten af tønden. Nogle år roer vi rundt sammen i havnen og ser på Sankt Hans båd. Vi fejrer mangfoldigheden og Copenhagen Pride med et optog på vandet. Og hvert år følges vi til det årlige Lucia-optog i december, sammen med hundredvis af andre kajakker, hvor de, der har lyst, pynter sig selv og kajakken med lys efter bedste evne. Vi samles til fællesdage, hvor vi hjælper hinanden, passer på klubben, fejrer traditioner og markerer nye sæsoner. For klubben er ikke bare et sted, men et fællesskab båret af frivillighed og engagement. Det er dage fyldt med grin, historier og hygge på tværs af generationer. Hele året arrangerer vi ture, både korte aftenture i Københavns kanaler og længere weekendture, for eksempel til den svenske skærgård, hvor der er plads til både eventyr og ro. Og du vil altid finde nogen, der deler din lyst til at komme ud og opleve naturen fra kajakken. Kom og vær med. I Københavns Kajakklub finder du et aktivt fællesskab, der rækker ud over kajakken og ind i hverdagen.